I en tid, hvor udfordringerne synes større og større, overgrødighed og ligegyldighed virker til at være svaret på alle problemer. Jeg er klimaforkæmper. Fordi jeg er en af de 30% danskere, som opfatter global opvarmning som et meget alvorligt problem. Jeg vil gøre verden til et bedre sted. Mine børn skal kunne opleve verden, som jeg gjorde. Jeg vil gøre en forskel. I byen. bare på landet. Eller i provinsen. Eller tage bussen. Eller tage cyklen. Vi vil kæmpe for vores fremtid. For vores fremtid. Jeg vil. Jeg vil. Jeg vil. Jeg vil gøre en forskel. Vi vil